Den første og nok mest væsentlige fatale fejl, du kan undgå, det er, at du ikke har fået tjekket lokalplanen ordentligt. Prøv lige at se de her underlige ejendomme hernede med udsigt ud over Plaza Merced i Malaga. Hvad nu, når det her byggeri det fortsætter? For det første så er der larm i flere år, men det næste det er, at hele udsigten måske forsvinder. Sådan en fejl, den kan du selv undgå ved at sørge for at have fat i lokalt forankrede folk, som ved noget om det her marked, og som kan forudse, hvad der kommer til at ske de næste 5, 10 og 15 år. For det er meget tit til at finde i lokalplanen. Så sørg for at betale det, det koster, og få en lokal kendt ekspert til at vurdere, hvad er det, der sker i det område, du gerne vil bo, så din drømmebolig forbliver en drømmebolig de næste mange år. En af de fatale fejl, man kan komme til at begå, det er at flytte ind i et område, som man synes virker roligt, men som i virkeligheden er et støjende område. Det her område, det er et rigtig hyggeligt område med en kirke, en hammam og alle mulige gode ting. Og det er rigtig stråligt her søndag eftermiddag, men i weekenden, torsdag, fredag og lørdag, der forvandles det her til et støjhelvede, fordi der er masser af diskoteker, som man ikke lige kan se udefra, når man går i gaderne. Men de er der, og i Spanien, der går folk som sagt i byen til klokken 8 søndag morgen, 9 søndag morgen, så man har ikke en chance for at sove om natten. Den store udfordring er naturligvis, at handler hernede, det foregår lynhurtigt. Når det rigtige hus eller den rigtige lejlighed er der, så vil der hurtigt være mange andre, der er interesseret i det her. Sådan så hvis ikke du har taget din beslutning, og du er klar, du er forberedt, du har dit NIE-nummer, du har mulighed for finansiering, du kan tage en beslutning, at det er det her, du gerne vil have, så har du ikke en chance. Så sørg for at være godt forberedt, så du kan handle med det samme, når tilbuddet på drømmeboligen kommer til dig. En af de ting, jeg virkelig vil advare imod, og det er at gå ind i byggeprojekter, du ikke selv kan gennemskue. Finansielle ordninger, hvor der er nogen, der sørger for, at du får hele servicepakken, du får en fin bolig, og du har alle mulige rettigheder, men de glemmer at fortælle dig de ting, der står med småt. Det koster omkring 20% af ens ejendomsværdi, hvis man er heldig, og man fortryder sit køb og skal flytte. Men der er sandelig også mange eksempler hernede på projekter, hvor det er umuligt at komme ud af det igen, fordi at dem, der har lavet projektet, selvfølgelig har melet deres egen kage, før du får din del af kagen. Så pas på med at indgå i byggeprojekter, hvor du ikke har fuldstændig styr på, hvad er det, du betaler, hvad er dine rettigheder, kan du komme ud af det, og i givet fald, hvad koster det at komme ud af det. Det er en vigtig, vigtig advarsel. Så er vi kommet til det med finansiering. Som jeg allerede har forklaret, så er det rimelig dyrt at finansiere sin bolig igennem en spansk bank. Og det er også meget omstændeligt. Men det bliver faktisk ikke mindre omstændeligt, og det bliver heller ikke billigere at finansiere det igennem en dansk bank, hvis det bliver finansieret som et udlandsbyggeri. Men der findes råd for det her, fordi dem, der har en boligøkonomi, de har altså muligheden for at bruge deres boligøkonomi derhjemme til at skaffe de likvider, der skal til for at købe boligen i Spanien. Og hvor er det så, jeg vil hen med det her? Det er der, hvor jeg gerne vil hen. Det er der, hvor jeg har været mange gange før. At det er en rigtig god idé at få en planlægning af sin samlede formue, sådan så ens pensioner, ens frie midler og ens boligøkonomi kommer til at hænge sammen på den rigtige måde. For det er det, der kan skabe genvejen til at kunne komme ned og købe en skøn drømmebolig hernede i Sydens Sol, hvor man kan leve sit otium, og hvor man kan nyde al den økonomiske frihed, man har brug for. Så det bedste råd, når alt det her er sagt, det er, få noget ordentlig rådgivning omkring det her. Få en lokal, betal det koster, og få en ordentlig rådgivning fra starten af. Her tænker jeg blandt andet på, at når du skal købe denne her ejendom, så er det ikke nok bare at finde en dansk advokat, der kan løse de her problemer, eller et dansk firma, der siger, at vi ordner det hele. Få en individuel vurdering af nogen, der kender det her lokale område,
kan snakke med dem hos myndighederne i kommunen og forskellige andre steder, sådan så du har sikkerhed for, at du ikke skal bruge ekstra omkostninger på at skifte til en anden bolig, fordi du har begået en fejl. Held og lykke med at skaffe din egen bolig hernede i Sydens Zone.